Spydet har været i en familie i flere generationer, som I kan se på billederne. Spydet kan ikke tabe en kamp, og det er derfor enormt vigtigt, at den er i gode hænder. Jeg tror, det lægger kræfter i spydet, som over menneskelig forstand. Spydet, og du har fundet min gave for at vise min taknemmelighed.